Afhængigt af versionen af den nye SBAS udstyret med en adaptiv fartpilot, der kan aktiveres via knappen på midterkonsollen. Der vises en grøn advarselslampe, og meddelelsen fartpilot vises på instrumentpanelet for at vise, at funktionen er aktiveret. Den adaptive fartpilot tillader, at valgt hastighed opretholdes, samtidig med at der holdes en sikker afstand til køretøjet foran i samme spor. Denne adaptive fartpilot tillader bremsning af køretøjet med op til en tredjedel af bremsekapaciteten. Afhængigt af situationen er det muligt, at føreren skal bremse hårdere. Du kan variere marchhastigheden ved brug af justeringsknapperne på rattet.